Skål. Måske den største ende tager det vel længere at se her. Skal vi op. Du kan også se. Og det er også det, der vores kendetegn hernede er, at vi har så mange forskellige oste, så lige før har vi skåret dejlig trøffelpillerine op, og nu skal vi en pesto op, med så meget en vildt sjov farve. Gang igen, Just, du skal travle i dag. Og lige nu skal jeg en fransk klassiker op. En barbier, som I nok kender. Med det karakteristiske askelag her. Wow! Det er en fransk klassiker fra Jordbjergene. Og noget, en varm fransk, man elsker, og vi elsker den også.